Udsendelsen er sponsoreret af Middelfart Sparekasse. Velkommen til Middelfart Lokal TV. Velkommen til fredagsmagasinet på MLTV, lokal-tv-kanalen, der bringer indslag og nyheder fra byen med de to brugere ud til Lillebælt, Middelfart. Jeg hedder som sædvanlig Jannik Yttrup Larsen. Middelfart Kommune er i gang med et nyt projekt, hvor der skal bruges 25 familier. Vi var en tur i Brenderup for at få en lille snak med formanden for Handicaprådet, der var fuld af viden om, hvad projektet går ud på. Middelfart Kommune skaber velfærdsteknologi i øjenhøjde. Kommunen søger 25 familier, og det bliver den første kommune i Danmark, der vil forsøge at teste velfærdsteknologi ude ved borgerne. Sammen med Handicaprådet og Ældrerådet vil man finde 25 familier, som skal deltage i eksperimentet. Vi var en tur i Brenderup for at få en snak om projektet med formanden for Handicaprådet. Vi spurgte hende til at starte med, om hun kunne fortælle os lidt om, hvad hele projektet gik ud på. Ja, det kan jeg godt. Det er jo som sagt et projekt, hvor vi vil ud og finde 25 familier, ja, som spænder meget bredt. Det skal være både børnefamilier, hvor de har nogle specielle behov, eller at de, altså hvis man har fået et handicappet barn, det er ikke, når det er spædt, så kan man godt tænke, jamen det her, det kan jeg jo sagtens klare selv, jeg kan sagtens bære rundt på det selv, men det, der ofte sker, det er jo, at man får slitage, fordi børnene bliver større, og hvor er det børnene måske, vi selv til at kravle op på det puslebord, som man jo lærer også i dagplejen, helt naturligt, det er jo en del af at blive større. Ja, ældre, ja. Det kan et handicappet barn måske ikke, og der vil de her forældre jo måske få en slitage på længere sigt, fordi de bliver ved lidt længere. Så i sådan en familie kunne et hæve-sænke puslebord jo være et velfærdsteknologisk bord, som kan gøre, at livet bliver nemmere, og man egentlig har på lang sigt forebygget. Og det er jo en dejlig ting. Jo mere man kan komme ind, så det skal tænkes som en forebyggelse. Men så skal vi også, så spænder det jo også fra alle aldersgrupperne imellem, og helt op til man er 100, kan man sige, ikke? Og jo mere, jo ældre man bliver, så får man også nogle problemer af den vej, så der kan det også være, der kan det være nogle små ting, altså et velfærdsteknologisk projekt, det er jo også, har du en rollator, som er indstillet ordentligt, som der kan gøre, at du får en god gangfunktion. Altså det er jo ikke kun teknologi, man tænker her, men det kan også være nogle bøtter, som kan gøre, at fru Jensen, hun selv kan åbne de ting inde i køleskabet, som altid har været svært, fordi at hun har ikke fingerkræfterne mere. Der er måske kommet noget ledgigt i hænderne, som har kunne gøre. Så det er det brede spektrum. Når man tænker en borger som mig, som har en hjælpeordning, så er det jo fordi, at jeg ikke er så selvhjulpen mere. Så jeg er nok i den lidt tunge kategori. Der er det lidt større velfærdsteknologiske ting, man tænker. Hvordan kan jeg for eksempel komme på toilettet selv? Så jeg har værdighed i den proces. Der kunne man tænke et tørre skylde toilet, ja, som jo er, og der er jo mange forskellige afhængig af hvor selvhjulpen man er egentlig, ikke også, men det kan jo gøre, at jeg har værdighed, så jeg stadigvæk selv kan gå på toilettet og ikke skal have en hjælpende hånd til at blive tørret. Så det spænder meget vidt. Ja, det gør det, og derfor så er det også, at vi skal prøve at finde nogle grupperinger, som kan give et godt billede af, hvor er det, at man kan gå ind, og der er hovedprojektets formål er at give værdighed og give forebyggelse, men også at give selvhjulpenhed selvfølgelig også. Hvor langt har man egentlig nået i processen? Nu ved jeg, at I sidder i et udvalg, ja, hvor der er Handicaprådet og Ældrerådet og en repræsentant for kommunen. Ja, vi er fem i den her gruppe. Ja. Den velfærdsteknologi gruppe, den har været i Danmark. Mm-hmm.
Og der, det er også os, der har fundet ud af, at vi gerne vil have det her projekt i gang. Ja. Og vi er nået dertil, at nu har vi lavet nogle ønsker til, hvad de her grupperinger skal gøre. Altså når vi siger 25 personer, så tænker vi, at der skal være en 4-5 stykker i nogle grupper, som, hvor vi når bredt ud på den vifte, som jeg lige har prøvet at skematisere, ikke også? Så I deler dem lidt ind, så I har lidt at sammenligne? Ja, fordi det vi nødt til, hvis det er 25 vidt forskellige, så har man jo ikke noget at gå ud fra. Så kan man sige, så kan vi ikke lave en statistik ud fra det. Og det er jo gerne det, som man kan sige, hvor er det, at kommunen kan gå ind og hjælpe på en god måde. Det kan jo også være hr. Jensen, som ikke vil henvende sig, fordi han blev bare ved med at prøve og prøve og prøve at få sit liv så godt muligt, men han slider faktisk. Så på længere sigt vil han være en stor belastning for økonomien. Men hvis man kunne få ham til, at man kunne finde ham som en af de grupper, og sige, ved hvad, vi prøver med nogle meget små midler, vi hører på, hvad er det dig, hvad er din hverdag og din families hverdag, og hvor er det, vi kan hjælpe dig, så vi ikke slider på dig, kvad dit handicap, men hvor vi prøver at hjælpe dig, så vi forebygger, at du ikke bliver slidt, så du kan meget længere være selvhjulpen og have dit liv, uden at du skal have kontakt med kommunen på den måde, ikke? Så håbet er lidt at fange folk, inden man kan sige, at de begynder at få problemer. Ja, det er jo, og det kan jeg jo kun honorere, altså, at vi så lang tid fastholder, at der skal være værdighed og forebyggelse i det her. Hvad er næste trin, så nu har I delt grupperne ind? Ja, trinet er så, at nu har, som jeg siger, vi har jo så lavet de her ønsker til, hvad vi synes, at der skal være i de her grupper. Så er der så nedsat en lille arbejdsundergruppe, som er nogle af kommunens egne folk, som så går ind og siger, hvordan, hvad gør vi så? Hvad er det for nogle grupperinger? Når de grupperinger, vi så har sat, de har givet et bud på, hvordan kan de se ud? Ja. Så får vi dem, og så er det så meningen, at vi mere specifikt, det kan jo både, altså nu har vi jo lavet den pressemeddelelse, som er kommet ud, nu laver I den her udsendelse, så selvfølgelig vil det også få nogle folk til at sige, ej, det kunne jeg faktisk godt tænke sig mig. Og så byder de jo ind. Og så skal vi jo måske også ud og sige til nogen, som vi kender. Jeg kender mit bagland, som vil være nogle gode kandidater til en af de grupperinger her. Så kunne jeg jo prikke dem på skulderen og sige, kunne det ikke være noget for dig? Men ellers så kan folk faktisk henvende sig nede på kommunen og sige, jamen, vi har hørt om det her, vi kunne måske godt tænke os at være. Ja, så kan de jo komme på den her liste, men det er ikke sikkert, at det bliver dem jo, fordi det skal jo passe ind i de her kategorier, som vi siger. Ja, så, vi har kun 25 pladser, kan man sige. Præcis, men jo flere vi har at vælge imellem, jo bedre kan vi få et godt felt, kan man sige, og ud af de 25, så får vi måske også så nogle gode grupper, tænker jeg ikke også. Derfor vil vi jo rigtig gerne have folk, de kommer frem. Og måske møder vi ikke hr. Jensen, fordi han jo netop ikke har henvendt sig på kommunen. Så hvis vi skal nå ham, som vi ikke skal slidt ned, kvæg han har et handicap, ikke? Så er det jo rigtig vigtigt, at han netop måske træder frem. Måske kender jeg ham heller ikke ud. Vi kender ham ikke i handicaprådet, i nogle af vores grundorganisationer måske. Nej. Så det er jo rigtig vigtigt. Hvornår afslutter man så? Hvornår kommer der en konklusion? Er det om et år? Eller, nej, altså eller det er, vi har faktisk sat os lidt en deadline, at vi håber, at kan gå i gang med projektet den 3. marts. Okay, der er jo ikke så længe. Nej, men vi tror faktisk på, at det kan lykkes. Så kan det være, at vi kan, når man har været igennem forløbet, at man kunne måske lave et lille indslag om, hvad konklusionerne er blevet, og hvad I har fundet ud af, virker og sådan noget. Så. Bestemt. Altså, det er jo det, at vi gerne skulle komme ud med. Ja. Altså, at der skulle komme nogle gode konklusioner på det, ikke også? Og man har fået nogle gode tilbagemeldinger. Altså, de familier, for det er jo en familie, der skal ligesom, og de familier, der så bliver udvalgt, de skal jo også kunne give noget konstruktiv feedback. Så det handler jo også om, at det kan være, at man har sat nogle ting ind i hjemmet, som så slet ikke fungerer. Så kan man sige, at det er fint, så er det jo noget andet, at der skal ind. Og så derfor kan man jo netop prøve det af ude i virkeligheden. For en ting er, at man har den der velfærdsteknologiske lejlighed inde i Odense, hvor at man kan komme ud fra og kigge ind.
Men her, der er det... Der er det rigtig praktisk. Ja, der er det altså mennesker, som har det problem, som der gør, at man ligesom siger, jamen det her, det kunne måske afhjælpe og forebygge i dit hjem, ikke også? Så nu bliver det afprøvet i virkeligheden. Præcis. Og det er jo selvfølgelig en smart måde, så finder man de ting, der virker, og de ting, der ikke virker. Lige nøjagtigt. Så derfor håber vi jo også, at der er firmaer, som netop sidder inde med de her ting og sager, som vil være med i projektet, ikke også, som har lyst til at sige, at vi vil dele med gerne komme og hjælpe med bidrage med, at vi... De kan få afprøvet deres produkt, jo, kan man sige. Præcis, på en god måde, ikke også, og det er en konstruktiv tilbagemelding, der kommer tilbage, ikke? Så det kan vi også opfordre, hvis der nu skulle sidde nogle firmaer... det vil jeg da meget opfordre dem til, at de så tænker ind, så de også henvender sig, ikke også? Ja. Det kan jo være, at der er noget smart derude, man ikke har hørt om endnu. Ja, ja. Så. Men det handler jo også om, når jeg siger værdighed, så handler det også om, altså selvom jeg har et hjem med mange hjælpemidler, hver jeg har en søn også med et handicap, som sidder i en elkørestol, så vil vi jo ikke have vores hjem til at ligne et sygehus. Nej, det... Så det handler jo, og det er der jo også, det er jo det, at herre fru Jensen heller ikke vil. Nej. De vil jo gerne have, at det ser så etisk korrekt ud, at man stadigvæk føler, at man er et menneske, at man ikke er proppet ned i noget sterilt. Noget, at der ikke siger noget om personen, men det er det, man får øje på. Det skulle gerne være sådan, så man kan finde, eller at hjemmet, det udtrykker det, man gerne selv. Ja, at det stadigvæk ligner et hjem, ikke også? Jo. Men hvor at der bare er de her ting, der kan gøre det nemt. Vi vender tilbage, det er jeg ret sikker på, så skal du have tak, fordi du ville snakke med os. Jamen selv tak. Preben Heilesen kom forbi vores studie på Assensvej for at give os en lille gang information om, hvad der kan opleves i forbindelse med næste års Open Air-koncert ved Tvillingegården i Borring. Han fik en lille snak med Bent Ove om sagen, så her kommer der et lille interview. Ja, velkommen til dig. Tak. Så er vi jo meget spændt på at høre det program ud til Tvillingegården. Jamen, her i eftermiddag blev det præsenteret, og vi synes selv, at det er et ualmindeligt spændende program. Det kommer måske altid som arrangør, men jeg synes, det er rigtig flot den her gang. Vi starter lægger ud med Pernille Højmark, og jeg tror ikke, der er ret mange i Kongeriget, der ikke kender hende i en eller anden sammenhæng. Hun er med, når de giver gode råd, eller hvad det nu hedder på TV2. Hun er skuespiller, hun er forsanger i Sweethearts. Og så har hun også givet sig i lag med noget nyt. Hun laver faktisk også gamle revyviser i sin egen fortolkning. Og jeg er sikker på, at det er en utrolig spændende oplevelse, når hun kommer med nogle af Elke Olgas eller Osvald Helmuths revyperler. Og det er dem, vi kommer til at opleve ved Open Air. Det er dem? Ja. Ja, det bliver utrolig spændende. Det bliver rigtig spændende. Og lige over på det publikum, de vil jo tage modet med kysser. Ja, det er jo noget, som vi tror rammer lige ind hos det publikum, som vi har til Open Air. Så det bliver vel en genkendelse af nogle pragtfulde melodier, nogle pragtfulde tekster, men i en ny fortolkning. Men uden tvivl spændende, for det er Pernille Højmark. Det er Pernille Højmark, ja. Det var så den første. Og så har vi også en, der er kendt for fjernsyn, der er kendt for revyer, der har vundet Melodi Grand Prix, og med en lille melodi. Ja. Og det er Anne Herdorf. Ja. Og hun er jo en sprudlende sanglærker, kan man godt sige. Så hun kommer altså også og giver nogle af sine rigtig populære numre. Og det tror jeg altså også virkelig vil få publikum op af stolene. Hun er jo lige en person, der aldrig har mistet gnisten. Sådan man kunne sige, jamen hvis det er hende, så kunne man være helt sikker på, så fik vi noget rigtig godt på ørerne. Det er sikkert, at hun har ikke mistet gnisten. Hun har et fantastisk humør, og så har hun stadigvæk den der utrolig dejlige stemme. Ja, det er rigtigt. Og man kan se, at hun nyder at stå på scenen, hun nyder at synge, hun nyder at optræde. Ja. Og det kan ikke enten også formidles ud til publikum. Det kan man sige, det kan man glæde sig til. Indre. Helt sikkert, helt sikkert. Så det er et par markante damer, vi har fat i der. Ja, det er rigtigt. Og så kan man jo godt sige, at vi er over i den næste par, for det er det. Der er vi over i en lidt anden genre. Dels aldersmæssigt. Det er to, der er uddannet på Musicalakademiet i Fredericia.
og vi snakkede om, at vi ville egentlig gerne have nogen med af den nye generation, men som også spiller noget, som passer til vores publikum. Ja. Og så er vi så heldige, at Christine Mørkøre, som jo de sidste 4 år har været fast solist ved Odense Politiorkester, og så rigtig mange har oplevet hende ved nytårskoncerten. Hun kommer sammen med sin mand, i hvert fald de bor sammen, som også er uddannet, og de er uddannet samtidig i Fredericia, og det er Thomas Bay. De kommer så og giver nogle evergreens, de giver nogle musical-numre, og så er vi så heldige, at vi har fået Tove Jakobsen Møller til at akkompagnere dem. Det synes vi er lidt sjovt, at vi har en lokal pianist, så vi er sikre på, at de virkelig vil give publikum en stor, stor musikalsk oplevelse. Og vi synes jo, det er lidt rart, at vi kan koble nogen, som har en lang karriere og stadigvæk er midt i den, og så til nogen, som er virkelig på vej op. Og de to, ja, de har optrådt i London, de har optrådt i Sverige og på masser af musical herhjemme, og Christine, hun har været med i den fine musical, man lavede for hedder Fabrice Bjerre, da han blev 85. Ja, ja. Så det er to, der virkelig gør sig bemærket af den nye generation. Ja, det bliver jo spændende. Det bliver rigtig spændende, og vi synes også, det er et fint match, at der er sådan nogle modsætninger, men stadigvæk også sådan, at man passer sammen, så folk siger, vi vil ikke bare høre det ene, men vi vil høre dem alle sammen, og virkelig, vi glæder os til at høre den. Ja, det er rigtigt. Og så har vi en finale, som hvis virkelig kan kaldes en finale. Jeg ved godt, at vi præsenterer to, som tidligere har været der, men nu præsenterer vi dem her i en helt, helt anden sammenhæng. Det er Kjeld Haik, det er Stig Rossen, og når man har sagt det, så tror jeg alle ved, at så siger vi Fordjaks. Fordjaks, ja. Og jeg må nok sige, at jeg har aldrig nogensinde forestillet mig, at det vil lykkes os at få de 4 engagerede, det er så Jesper Lohmann og Jesper Ashold, der er de 2 sidste, og det har jeg aldrig troet ville lykkes, men det lykkedes, og der tror jeg så, at det, at de 2 første, som jeg nævnte, Haik og Rossen, har været der og har syntes, det var formidabelt at optræde derude på det der helt specielle sted, det har nok været medvirkende til, at de har sagt ja til at komme til os en onsdag eftermiddag. Onsdag den 12. august næste år. Onsdag den 12. august? Ja. Ja, der er et stykke tid til. Der er et stykke tid til, men allerede fredag den 29. november ved julemarkedet på Tvillinggården, ja, der starter billetsalget. Onsdag den 29. Lørdag den 29. Nå, lørdag den 29. Ja. Jamen, jeg tror, vi skal være der, fordi det er lige nøjagtigt den dag, der bliver udsolgt også. Ja. Nu skal man jo altid passe på, når man sådan kommer med forudsigelser. Men vi kan jo sige, at sidste år solgte vi jo altså lidt over 1100 billetter den første dag, og om søndagen kl. 3 var det udsolgt. Men med de bemærkninger, jeg allerede her i eftermiddags, da programmet præsenteret har fået, så vil jeg sige, at det kunne godt ske, at de alle sammen blev solgt den første dag. Ja, det tror jeg også. Ja. Og det er jo stadigvæk lykkedes os at holde en billetpris på under 200 kroner, nemlig 195 kroner for en hel dag. Ja, men det er fantastisk. Ja. Så nu beder vi kun om én ting. Det er godt vejr. Ja. Det er lige langt. Det håber vi meget, at det bliver. Fordi vi ved jo godt, at selvom folk er meget udholdende, så giver det altså en anden oplevelse, hvis man får chancen for at sidde derude i rigtig, rigtig flot vejr. Det var det jo i år. Og det var jo skønt at se alle de mennesker der, der havde taget med og sagde og hygget sig i små klynger over det hele. Så de var slet ikke kede af at gå hjem efter den lange tid, de har set. Nej, altså, det er jo rigtigt, at der er en helt, helt forunderlig stemning, du ved. Og det er jo også noget meget væsentligt, og derfor har vi også sagt, at vi har haft 1200 inde i år, og der kommer stadigvæk også kun 1200 billetter i salg, og vi sælger ikke flere, fordi vi har konstateret, at der er plads til 1200, hvor der er god plads, men begynder vi at komme flere publikummer ind, så bliver det trangt plads, og så er det ikke hyggeligt længere. Og nej, det er altså meget, meget væsentligt, at vi holder fast i, at det skal være hyggeligt. Det skal være sådan, at vi har så mange penge ind, at vi kan hyre nogle gode kunstnere, vi kan have en god lyd, en god scene, men det skal også være sådan, at det er hyggeligt. Og for det er det,
det er jo det, der er det væsentlige, at folk har det hyggeligt sammen. Og nu så vi jo, at de første kom klokken 8:30, og det er lige før, de stod i kø klokken 8:30 for at komme ind og få det, de synes var de bedste pladser. Ja. Men det er da skønt at have med sådan noget at gøre. Det er det. Det må man da sige. Det er altså, jamen det er jo klart, at jeg vil også sige nu her, hvor vi har præsenteret programmet for de frivillige. Altså, der er ingen tvivl om, at de har imod på at gå i gang en gang mere, fordi det at være frivilligt et sted, hvor man møder så mange dejlige mennesker og oplever en så fantastisk stemning, jamen det giver en ekstra energi. Også selvom man er lidt grå i toppen. Jamen, det er rigtigt, og det har jeg hørt mange roser på det. Også når man talte om et overskud uge og jeg, så vidste de helt bestemt, at det gik til et eller andet ude på Tvillinggården. Jamen det er jo rigtigt, og de overskud, vi heldigvis har fået åbent her, jamen de er gået til en ny pavillon. De er gået til, at vi får jordvarme, og det næste, vi satser på at lave, det er solceller, således at vi i højere grad bliver selvforsynende med energi, og dermed både med miljøbevidste og spare penge. Og det er nogle væsentlige ting, synes vi. Og det går. Det går ikke til specielt, det går ikke til arrangementer, det går til konkrete investeringer på stedet. Det er flot, det kan man med roligt sige, og alle er frivillige. Alt er frivilligt. Det eneste, de frivillige får, det er 3 stykker smørbrød bagefter, og så morgenkaffe om morgenen. Og det tør jo sige sig være ret beskedent. Det er rigtig beskedent. Men jeg må da her sige, at vi glæder os jo til at komme op til, det må være alle tiders oplevelse. Det tror jeg også, det bliver. Så vi glæder os til at komme og filme det. Ja, I er velkommen. Tak skal du have. Byen dannede rammen om borgermødet, hvor man præsenterede det nye rådhus for offentligheden, foruden at høre borgerne, om de havde indsigelser til dele eller hele projektet. Der var mange fremmødte, som havde spørgsmål og forbehold, men de fik alle sammen et svar af kommunens repræsentanter. Velkommen til borgermødet. Det er dejligt at se så mange mennesker. Det er jo et tilløb til ugen lige. Nu vil jeg alligevel have taget et lille kvartal per dag. I toplyden kan jeg sige, at der er tv-stationer og TV2 Fyn vil sende direkte kl. 20.08. Så hvis I hører nogle mumle DNA lige midt om mødet, så er det ikke for at være uhøfligt. Det er for at informere nogle af de mikrofoner, som ikke har fundet plads i arbejde. Endnu en gang velkommen til borgermøde. I aften står vi over for et nyt spændende tiltag i Middelfart By med præsentation af bycenterprojektet og gennemgang af lokalplanen for området. Lokalplanen er sendt i supplerende høring, da projektet afviger fra det tidligere fremlagte lokalplanforslag. Debatten er allerede indledt ved det sidste borgermøde den 7. april i år på Kulturøen, hvor der efterfølgende fremkom rigtig mange bemærkninger ved den første høringsrunde af lokalplanforslaget. Desuden har der senere været flere artikler i aviserne, bemærkninger fra handelsliv og kommentarer til parkering, byggehøjder med mere i projektet. Udviklingen går i retning af vækst i de større byer, og der sker en centralisering af både service og erhverv. Handelslivet forandrer sig, ligesom erhvervsmønstret ændrer sig fra produktion til mere fokus på service og oplevelse. Det er derfor helt centralt, at vi i fællesskab og med livskvalitet som omdrejningspunkt forholder os til, på hvilken måde vi sikrer en omstilling til fremtidens behov i vores købstad. Byrådet udstak i forbindelse med kommunalreformen og kommunesammenlægningen i 2007 en vision, som helt sammen bygger vi broer til fremtiden. De tiltag, der ligger i projektet og bycenter, spiller op til denne vision, da vi sammen med handelsliv ønsker at skabe udvikling i forhold til handel. Vi ønsker med projektet at skabe gode bygninger til øget bosætning, og endelig ønsker vi at skabe rammerne for en effektiv kommunal administration, der samtidig gerne skulle være borgernes hus. Samlet er pointen, at byrådets ambition med dette planforslag er at skabe grundlag for en endnu stærkere Middelfart Kommune.
I det lys er byrådets mål med projektet, at det skal bidrage positivt til udviklingen i vores område med fokus på, for det første, at udvikle vores bykerne og tilføre yderligere værdi i form af spændende arkitektur, der styrker hele. Vi kan jo se, at en række af de seneste tiltag med havnefront, opgradering af gågade og gyre, ny sparekassebygning etc., ja, det styrker jo byen og oplevelsen af byen som et spændende sted at besøge. For det andet, at udvikle vores position som handelscenter og styrke vores konkurrencekraft. Konkurrencen inden for detailhandel er meget hård. Analyser viser, at en del handel med udvalgsvarer går ud af kommunen, og det skyldes især, at vi mangler nogle af de større kædebutikker på paletten. Målet med de nye butiksarealer er at få tiltrukket denne type butikker og dermed skabe mere omsætning i handel i det hele taget. For det tredje, at styrke livet i byen gennem spændende, attraktive bynære boliger. Vi ved, at nye boliger i bymidterne er attraktive og bidrager til at øge liv, til at øge omsætning og aktivitet i bykernen. Derfor har det været vigtigt for byrådet at indtænke nogle attraktive boliger i projektet sammen med rådhus og butikker. For det fjerde, at skabe samlingssteder for mennesker. Livet i byerne foregår i byrummene. Det er også fokuspunktet i det store klimaprojekt i den vestlige bydel, som der var borgermøde om i onsdags på Kulturøen. Der er behov for samlingssteder og pladser, hvor der kan være aktivitet. Det er en meget central del af det projekt, der er lavet lokalplan for. Og for det femte, at skabe rammerne for en effektiv kommunal administration med fokus på innovation, helhed og handledygtighed. De sidste sigtepunkt, vi har haft i byrådet, har som sagt været at samle den kommunale administration. Det er en hemsko for os, at medarbejderne er spredt på 7 forskellige adresser i dag. Det er dyrt, og det er ikke fremmende for et tværgående samarbejde. Endelig er der rigtig god økonomi i en samling af administrationen. Jeg tror, det er vigtigt hele tiden at holde sig disse 5 mål for øje, når vi debatterer lokalplanen for projektet. I hele denne proces er samarbejdet en centralt nøgleord. Skal der ske udvikling, må alle stå sammen. Borgere, virksomheder, handelsliv, kommune og andre relevante aktører. Også et øget samarbejde internt i kommunen er efter min opfattelse vigtigt. Der er som sagt gennemført en konkurrence for det nye bycenter, og vinderprojektet vil blive gennemgået af arkitekt Louis Becker og Daniel Larsens Architects. Dernæst gennemgås den tilpassede lokalplan, som sagt, for området. Og efter begge oplæg skal vi først og fremmest have en diskussion med opklarende spørgsmål, ris og ros og ændringsforslag, som kan indgå i byrådets videre arbejde med lokalplanen og projektet i det hele taget. En vigtig dato er 4. december, som er sidste frist for at indkomme med bemærkninger. Det skal dog lige bemærkes, at alle bemærkninger fra første høring i foråret indgår igen, men hvis der er nye synspunkter eller supplement til de tidligere, så husk at indsende inden den 4. december. Den dato skal jeg nok sige, inden vi går herfra igen, og klokken er godt 21. Vi er nu en gang velkommen til det velbesøgte borgermøde. Jeg håber, at vi får en rigtig god aften sammen. Jamen, tak for invitationen til at fortælle om vores projekt her. Det er jo fantastisk at se så mange mennesker. Det tyder på, at demokratiet virker i Danmark. Jeg vil prøve at gennemgå projektet og fortælle om, hvad det er for nogle idéer, der ligger bag ved det, og også vores, kan man sige, læsning af Middelfart og de potentialer, der er her. Når vi starter sådan en opgave her, så starter vi egentlig med at prøve at finde ud af, hvad handler byen om, hvad er det, eller hvad handler stedet om, og hvad er det, der driver det. Hvis vi kigger
tilbage eller kigger eller tager sådan helt over, så må man sige, der er ligesom tre, vi har fundet tre væsentlige parametre, der ligesom styrer, hvad der sker. Det er historien, det er topografien, altså ligge i det her sund eller bæltet, og så er det sådan den her meget gennemgående fornemmelse af livskvalitet. Du sagde borgmesteren det også, men der er sådan en der er en god stemning her. Når man kigger på det historiske, så er det her med at være og ligge i et stræde og faktisk datere snart 1000 år tilbage, er jo ret interessant. Det fortæller også noget om, hvad det er for en kultur, byen repræsenterer. Det fortæller samtidig også noget om en by, der har været i udvikling i så mange år. Den her topografi er med til at styre det. Jeg tror, at de fleste ikke middelfartborgere kender nok byen mest fra broen eller fra jernbanebroen, at man har set den på afstand. Men den har det der med, at den på en gang ligger ud til det her, ud til vandet, og har sådan en meget opløst front. Og så når man kommer ind i byen, det var ikke første gang, jeg var her, jeg havde været nogle gange før, da vi startede, så opdager man, at den har rigtig, rigtig mange detaljer, rigtig mange fine byrum. Og så det her med, at det er et sted, der udvikler sig. Det kommer jeg tilbage til flere gange i snak om. Men jeg synes, det er interessant, at man på en gang kan rumme altså alt det her og det her, samtidig en sparekasse heroppe, kulturøen, de nye boliger, der ligger der. Så vi har kigget på den, kan jeg sige, størrelsen af bygningerne, der er. Hvad er det for nogle typer, der ligger her? Hvor høje er de? Hvor brede er de? Og det, vi har forsøgt at gøre med vores byggeri, er at fange den skala, sådan så selvom det er jo et stort byggeri, så prøver vi at opløse det til de kan man sige, huse, der kan genkendes. Og det er alle sammen billeder, som jeg er sikker på, at I alle sammen kender. Men et eller andet sted, så er det, der fortæller om sådan en byggeri, det kommer til at passe til byen. Det vi sagde meget tidligt, det var, at jamen, skal der bygges 16.500 meter på den her grund, så skal man i hvert fald passe på med at lave det her. Fordi så er der ikke så meget tilbage af det her. Og det er det her byen i virkeligheden er kendt for. Så det vi gjorde, det var, at vi opløste hele de kvadratmeter, altså de tre komponenter, butikker, boliger og rådhus, til flere dele. Vi tog også en meget sådan klar retning og sagde, at rådhuset skal være byens største hus. Fordi rådhuset er det, der er fælles. Rådhuset er symbolet på det demokratiske samfund. Det er alle borgers hus. Når vi læser byen, så ser vi sådan, at der ligger en ligesom en kant her. Her ligger den historiske by, når man læser den. Og herude, der ligger der en serverbakke. Man kan forestille sig, ligesom man har en serverbakke med tekopper på. Man kan stille forskellige typer bygninger. Men alt, hvad der ligger inden for den her linje, det skal passe ind i det bygrid, som byen har. Og det er det, vi så har arbejdet med. Vi har set det, at potentialet for at forbinde torvet, der ligger mod vest, med en rådhusplads, der ligger her, og selvfølgelig også binde op til Kvickly her, og så ned mod kulturøen, der ligger ude der. I lokalplanen var det ligesom, det var vendt om. Vi var meget interesserede i at kan man sige, skabe gode mikroklimaforhold, altså steder, man kan være, selvom det både blæser og er halvdårligt vejr. Og ved at vende pladsen ind mod byen, og så kun lave en passage ud til vandet, så får man altså nogle meget, meget bedre opholdsforhold, end man ellers vil gøre. Men vi har ville styrke den klare forbindelse mellem de to torve, eller store byrum, og samtidig skabe de forbindelser ud til serverbakken, altså ud, hvor kulturen ligger, hvor de nye boliger er og lystbåd har. Og så kan man sige, at vi selvfølgelig også har kigget på det, der sker igennem sydfra, altså op fra stationen eller ned fra stationen og op mod nord.
Når man ser projektet, så er det, og det vi har også set planterne over, så kan I se, at der ligger et rådhus her, og der ligger en, kan man sige, en rådhustilbygning nærmest herude. Det vi gjorde allerførst, det var, at vi sagde, at hele rådhuset skal være samlet, alle skal bo i et stort hus. Da vi så, kan man sige, konsekvensen af det, da den kom op, så var det simpelthen for stort et hus til Middelfart. Og derfor så begyndte vi at skære den op og sagde, jamen, så må vi lægge hovedparten herover omkring tårnet, og så laver vi en slags pavillon, eller man kan sige tilbygning, der ligger her, og vi gjorde den der også lidt lavere. På den måde, vi udfordrer lidt den lokalplan, der var lavet, og de rammer, der var. Vi holdt meget fast i, at der er de her 7,5 meter imellem den gamle bygning, eller den eksisterende bygning, og de nye bygninger her. Men vi var mest fokuseret på, i virkeligheden så tegnede vi næsten omvendt, vi tegnede meget på det på byrummet, der lå her, med forbindelsen ud til kulturøen og ned til Kvickietorvet der her. Og så med en eller anden form for belægning, der bliver nok brosten, der så går hen over vejen og skaber det her torv. Så hvis man skulle finde på at køre bil her, så passerer man hen over et torv. Det er jo vigtigt, hvordan man oplever hjørnerne her. Og det vi har brugt rigtig meget energi på, det er at skalere ned og fange, kan man sige, byens skala på de her steder og få fat her. Den her har vi for eksempel gjort lavere for at passe den til i forhold til byhuset, der ligger her. Disponeringen er, at der er ligesom en stueetage, den er fuld af butikker, og oven på den slags base, så ligger der boliger her, tre tårne, og så ligger rådhuset, så den her med rådhussalen, der peger ud mod vandet her. Kigger vi på vindforholdene, så er det jo sådan, at vindforholdene ved at lave det her med at lægge pladsen mod syd i stedet for, eller sydvest, i stedet for at lægge den mod vandet, jamen så får man opholdspladsen. Det er en klassiker, når man laver en plads mod vandet eller mod vest, om det er nordvest eller sydvest, der, i hvert fald så i Danmark, så ender det med stort set ikke at kunne bruges til noget. Vi har jo selv en stor indgang til Operaen i København, som vender meget mod vest. Jeg vil sige, det skal ikke blæse ret meget, før man det er svært at komme ind ad døren. Det var nu meget vigtigt, for der havde vi Amalienborg med dronningen oven overfor, så der skulle der ligesom gå. Det var den vej, man skulle komme ind. Der er ikke så mange valg. Men her er der jo valg, og derfor så vender vi. Kigger på lyset, altså på solen. Jamen igen, det er et meget optimalt byrum, der skabes her. Det er en lomme, hvor der er rart at være. Husene er det højeste hus, med 10 etager, er 33,5 meter højt. Her op til spidsen her, og det er så 3,5 meter højere, tror jeg, end lokalplanen. Og grunden til, at vi har lavet de her med de lidt højere huse, og skåret dem op sådan her, det er sådan set for at ramme den skala, der er i byen her. Jo mere man kan underdele det her, jo bedre er det. Men samtidig så vil vi understrege, det her det vender altså ind mod Østergade, understrege, at det her det er byens største hus. Sådan skal det meget gerne fremgå, når vi er fremme ved mundlinjen, med en bro, der forbinder over til den del, der ligger herovre mod øst. Og så den store byrådssal, der ligesom kigger ud på vandet her. Basen, der ligger under her, den i mure eller i tegn. Kigger man ud fra turen og ind, så ser man passagen ind til bytorvet, og så boligerne, der stikker op på den her måde. Ja, og som I husker fra, og tak til Louis, og som I husker fra programmet, borgmesteren havde på til at starte med, så er der mulighed for at stille spørgsmål til Louis omkring det ene og det andet og det tredje i projektet. Det er egentlig sådan en større debat, hvad der vil med. Jeg synes, at det var rigtig fint både nogle spørgsmål og nogle tilkendegivelser, så det er der chance for nu, og vi har også et mikrofon, hvis at vi får problemer med lyden. Så værsgo. Ja, Børge, han vil gerne på. Jeg vil gerne spørge, hvor mange etager bliver rådhuset på? Og så vil jeg også spørge om en ting her. De tre bygninger, der ligger ude mod vandet,
er det den højeste, der ligger mod rådhuset? Jeg synes, der er en af tegningerne, der viste det modsatte. Rådhuset er fire etager, det vil sige, at rådhuset er tre etager ovenpå på butikkerne. Princippet. Det højeste hus, det er tættest på rådhuset, det er rigtigt. Ja. Altså bolighus, ja. Jeg vil gerne spørge, det der bliver lavet i forbindelse med Bibli, altså det der med brugsten og så videre, vil det sige, at trafikken stopper i Østergade der, så kan man ikke komme længere og køre ned mod Havnegade. Eller hvordan? Skal man så hele tiden ned til Hestgade og den vej ude for at komme til havnefronten? Ja, det er det, jeg tænker på. Der skulle lave sådan en samhørighed med bilskasse. Det vil sige, så kan man ikke køre med bilen den vej. Altså, hvis man var modig nok, så stoppede man altså fik her, så købte man den anden vej omkring. Jeg tror, det er sådan lidt mere pragmatisk. Så man kan sådan set godt komme lidt igennem her stadigvæk. Men hovedtrafikken, den kører bagom. Nå, altså, det vil sige, at den kører bagom? Der ligger en stor vej, der kører rundt om her. Nå. Det har ligget i lokalplanen hele tiden. Det er det første, der bliver etableret nu. Den har jeg ikke kunne gå på. Undskyld, jamen så er det mig, der kan forklare det. Beklager. Tak. Hvordan man kommer ud fra hans brandvej, og vi bor nemlig nabo eller genbo til den linje der. Så bliver der en parkeringsplads, men hvad vej? Kan man selv ikke køre den anden vej? Det går to retninger, den her. Kan man køre den anden vej? Det kan være, at jeg skal tage det lidt. Ja, det lyder meget ufærdigt. Hans Barnsvej bliver jo forbindelseslinjen herind fra den her side, og man kommer ikke ud her igen på den nye Havnegade, men kører tilbage igen fra Hans Barnsvej, enten ud på Gamle Banegårdsvej eller ud på Østergade. Det er stadigvæk sådan der i dag? Ja. Ja, jeg kigger også lidt på adgangsvejene der. Forstår ikke helt, hvorfor man ikke bibeholder vejen i den vestlige side af byggefeltet. Jeg tænker mere på Kulturøen. Den forsvinder meget. Jeg kan godt se, der bliver en flot gennemgang der, man kan kigge. Men selve kigget lige ud til Kulturøen forsvinder lidt på den måde her. Er der nogen forklaring på, hvorfor man flytter vejen? Ikke bibeholder vejen i den vestlige side? Jamen, hvis vi havde fortsat den store vej, der gik ned her, så havde vi sådan set skåret rådhuset mere af. Det er jo det, der er i dag. Ideen var jo at skubbe, kan man sige, helt sådan forståelsen af det, meget tættere på. Byen består rigtig meget af de her gyder, de her kig ud til vandet. Og vi har hele tiden set, at herude på serverbanken, der ligger alle ting, og det går man ned til, det er attraktivt. Så jeg har ikke været så fokuseret på, at bilen skulle være det, man tog fra. Ved at komme ned her, så får man jo i princippet det samme kig. Men hvis ikke vi fik det her til at hænge sammen med gadeforløbet, så ville vi sådan set nok ikke helt kunne få den sammenhæng, som vi håber på, at der kommer til at ske. Jeg har ikke sagt så meget omkring, hvordan tagene bliver. Men jeg kunne forestille mig, at man ikke fandt på, og så kom en hel masse solceller ovenpå på grund af arkitekturen, så at man bevarer den, som vi kan se den der. Ja, det med solceller er jo altid et spørgsmål, når vi tæller bæredygtighed. Vi vil gøre vores yderste for at prøve at holde det lidt igen, så meget vi kan. Vi har arbejdet med nogle grønne tage, der ligger her, og hvis der kommer solceller, så bliver de i hvert fald placeret, så man ikke kan se dem fra gaden. Ja, det er målet, så. Bliver parkering til alle de lejligheder, bliver der også kælder under lejlighedskomplekserne, det er jo planen det. Ja, der er jeg tror det er 63 parkeringspladser under. Under? Ja. Det ligger herovre. Halvanden plads per lejlighed.
Vores udsendte medarbejder på Tinge, fødevareminister Dan Jørgensen, har sendt os denne lille korte reportage fra hans daglige arbejde inde på borgen. Denne gang handler det om multiresistente bakterier i vores husdyrproduktion. Her med jer derhjemme på Fyn. Jeg har fået lov til at være Middelfart Lokal TV's korrespondent i regeringen, og det er jeg selvfølgelig glad for. Jeg står her på ministergangen i Fødevareministeriet, og nu har jeg lige sagt til folk, at de skal blive inde på kontorerne for ikke at løbe rundt og forstyrre udtrykket her. Men vi er travlt de her dage, for der er mange ting at beskæftige sig med. Vi kæmper med for det første ret store problemer med det, der hedder MRSA, altså multiresistente bakterier ude i svinestallene, som desværre også smitter mennesker. Det er noget, vi skal bekæmpe. Det er noget, der ellers kan have ret store sundhedsmæssige konsekvenser for os her i landet. For det er klart, hvis dyr og mennesker bliver resistente over for antibiotika, som vi desværre har set tilfælde af, jamen hvordan skal man så behandle selv egentlig ret simple sygdomme? Jeg har allerede vedtaget en fempunktsplan, som skal både begrænse brugen af antibiotika, men som også skal begrænse smitten af den her bakterie. Men meget tyder altså desværre på, at problemet langt fra er løst endnu. Derfor har jeg nedsat en ekspertgruppe, som ganske snart skal komme med yderligere anbefalinger til, hvad vi kan gøre. Jeg tror, at det er vigtigt for Danmark, at når vi nu har så stort et erhverv, som vi har, der producerer svin, det er godt for vores økonomi, 30 milliarder om året, mere end det endda i eksportindtægter, det er med til at betale vores velfærdsstat osv. Men når vi har det, så er vi altså også forpligtet til at tage os af dyrevelfærden, og tage os af miljøet og tage os af de sundhedsmæssige udfordringer, som der følger med sådan en produktion. Så det er hovedprioriteten i de her dage i Fødevareministeriet. Den israelske ambassadør besøgte Middelfart, og i den forbindelse fik vi en kort samtale med formanden for de konservative i Middelfart, byrådsmedlem Morten Weiss Petersen, som fortalte lidt om ambassadørens foredrag. Det konservative Folkeparti i Middelfart havde inviteret Israels ambassadør ned på Kulturøen. Det hele startede dog ud helt privat. Da ambassadøren ankom til Fyn, blev der nemlig budt på mad. Derefter så kørte de ned til Kulturøen, hvor ambassadøren startede med at snakke cirka en time om Israels historie, og derefter var der åbent for spørgsmål fra publikum. Vi tager her lige et af de spørgsmål, der blev stillet. Og vi beklager med det samme, at der ikke er undertekster på. Det blev der desværre ikke tid til, men det er også kun en lille del af seancen. How did it spread to find Isaac? The people who's trying to win over Syria and Iraq, yeah. Will they be able to continue to serve World War sympathy? I hope not. But one of the things I've learned in my career is that I don't have to have the answers. It's good enough if I have the questions. And this is a major question for us. What will happen with ISIS and ISIL? We were asked for many, many months, why don't we support Assad, for example? Clearly Assad is not as bad as the Muslims. We said, we don't know that. We just know that Assad is very bad. So we won't support him. Who will replace him? We don't know. But as our foreign minister said, it's above our pay grade. We are not able to intervene in that. We tried it in Lebanon, we failed, dismally. The Americans tried it in Iraq, they failed. They did not fail in the sense that they were able to depose of Saddam Hussein, which is a great contribution to world peace and security. But we don't know which world will go. I'm afraid the only message I can bring in that respect is that even ISIS and ISIL will know that when they tackle us, it's not like any other country, and that we will respond in an interesting way. And they will not be able to. And we extend that defense, for example, not officially, of course, not officially, but let me put it this way. We will be very unhappy to see
Jordan coming under a major threat. And I don't think it will happen. Other countries will have to cope with the situation the way they can. I believe that a change should begin from within. But for as long as the Muslim societies, the Arab countries, are not willing, for example, to accept a whole half of their population, women, well, what can I say? I don't like it, but it's not my call. It's not my choice. I cannot tell them how to live their life. I cannot tell them to like me, but I can tell them not to shoot at me because I'll shoot back. And they know it. There will be incidents. There will be Israeli life. Israeli lives lost, for sure. It won't bring, it won't deter us from our way. We have a lot of things to do in our country. We have a major debate within our country between religious and secular Jews, for example. What kind of a Jewish state we want to be? We have a major debate regarding the economy. We used to be very socialistic. We are now anything but socialistic. Our prime minister, our former president, called the system in Israel right now piggish capitalism. Well, that's a lot coming from the president. We need to resume the social safety net. We look enviously at the Nordic system, how you can become, how you can be both entrepreneurial and competitive, and not forget the person, the individual, who is the basis of everything. We have to do something about it. But in order to be able to do all this, we need to put, first of all, the defense and security situation in a balanced way that we can survive, that we can survive. And I think that this is something that all of us, left and right, religious and secular, understand. The moment that we will not understand that, the moment that people on the left will say that they don't care, but they want, first of all, to do A, B, or C, or the people on the right say they don't care also and they want more settlements or something like that, then we lose our fiber as a society. And I don't think it will happen. Så springer vi tilbage til noget dansk. Vi fik også en snak med en af arrangørerne fra arrangementet. Morten Weiss, jeg har haft besøg af en ambassadør her i Middelfart. Kan du fortælle mig lidt om grunden til det? Det er, der er flere grunde til det. Altså, selvom vi primært beskæftiger os med lokalpolitik, så er det for snævert. Altså, landspolitikken er også interessant for vores medlemmer. Og det er jo sådan, at hvis man skal have medlemmer af en forening, ja, så skal man også have noget spændende på programmet. Og jeg synes, at ambassadøren fuldt ud levede op til at komme med et spændende oplæg. Og så er der også en anden grund. Kigger du på de partier, der findes i Folketinget, så er det Konservative Folkeparti traditionelt, det siger gode gamle Per Stig Møller, ubetinget det mest positive og venlige over for Israel. Ikke at vi ukritisk siger ja til alt, hvad de foretager sig, men vi har en dyb forståelse af, hvad det vil sige at være omgivet af flere hundrede millioner fjender, som mere eller mindre har lyst til at smide dig i Middelhavet. Så vi har altid været venner af Israel, og vi vil vedblive at være venner af Israel. Og så vil vi selvfølgelig også en gang imellem sige til dem, hvis der er noget, som vi synes, de gør forkert, men det er en af hovedårsagerne. Er jeres holdning i de konservative lidt, at der ikke er nok støtte til Israel her i Europa? Det er også en del af, skal vi sige, setup'et for det her. Altså den palæstinensiske stemme har fået meget, meget mere medløb end den israelske. Fordi man på en eller anden måde føler, at Israel er den stærke og i forhold til palæstinenserne. Og det er de også isoleret. Men bag palæstinenserne står der jo muslimer og folk fra de arabiske lande, som på en eller anden måde jo også en del af den sikkerhedspolitiske virkelighed, der er Israel. Ja, de har ikke mange venner rundt omkring, så kan man roligt sige. Jo. Nej, og derfor er de også nødt til at sørge for, at de er i stand til at slå fra sig, og det ved de, at de andre naboer ved, at de ved. Og det er måske ikke så ringe endda. Det er med til at forhindre krig.
Hvor ofte holder de konservative her, lokale konservative parti, hvor tit holder I events for jeres medlemmer? Vi holder sådan 3-4 sådan mere lokalpolitiske om året. Den tidligere israelske ambassadør havde vi på besøg, han hed Karmi Gion, for 10 år siden, og vi har tænkt os at dyrke det udenrigspolitiske i fremtiden, samtidig med at vi stadigvæk selvfølgelig har vores hovedfokus på det lokale her i Middelfart Kommune. Det gør det mere spændende at komme til møderne for vores medlemmer, og vi håber da også på, at folk bliver klogere efter sådan et arrangement som det her. Ja, det var også lidt interessant, at folk kunne egentlig stille de spørgsmål. Virkede det som om, at de havde lyst til, og han svarede frit for leveren? Det gjorde de. Altså, der var ikke nogen spørgsmål på forhånd, der var forbudte. Overhovedet ikke. Jeg synes, han gav gode svar på det. Gode, kontante svar. Han talte meget længe i starten over en time, men jeg synes, det var utroligt spændende at opleve den måde, han beskrev den historiske situation i Mellemøsten og de politiske udfordringer, som er Israels lige her i 2014. Det gjorde han på en god og også humoristisk måde. Så det har været et vellykket arrangement? Det har det, og heldigvis også med en masse deltagere. Det er også meget rart, når man inviterer en ambassadør fra et fremmed land på besøg i Middelfart. Så det var godt, der kom så mange. Jamen, du skal have tak, fordi du lige ville snakke med os. Selv tak. Det var ugens fredagsmagasin. Der er mere nyt fra lokalområdet i næste uge, så se med her på kanalen. Du kan også se vores udsendelser på nettet. Vores YouTube-side indeholder en god del af vores produktioner, som du vil kunne finde ved at skrive Middelfart Lokal TV i søgefeltet. Har du en god idé, eller ligger du inde med oplysninger, og måske endda den næste gode historie, er du altid velkommen i vores redaktionslokaler på Assensvej 100A i Middelfart. Eventuelt kan du komme i forbindelse med os ved at ringe på telefonnummer 64 41 40 20 eller ved at skrive os en mail på adressen mltv@middelfart.tv. På gensyn og rigtig god weekend. Stop and see now. Boy, I long to be there. I'd have a hair, many eyes, yet I ride. I'd buy a son, my hunter, or the wheel of my av allt det kommer något gott. If you're in time on and on. Men det var inte bli mot mig här. Det heter vi att färra vi ett lån. Att halda är rykor. Men jag är inte att öra. So my hunter, oh, we'll have a myra. I'd hold a record, many I ain't yet oira. Yeah, I'd buy a son and hunter, oh, we'll have a myra. Udsendelsen blev sponsoreret af Middelfart Sparekasse.